Jeg skal fortælle, at det officielle program har været slut i lang tid. Lukker det sidste hjem, lægger sig lidt til og ro. En times tid, en og to, sammen og hver for sig. Der ville ønske, at I skulle med mig. Man sværmer op, så hvem de finder aldrig hjem. De flyver nu fra mig til en tilfældig logik.